Hej alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. I dag der sidder jeg her sammen med Albert og Anton. Så der er nemlig nogle plækker. I dag der skal vi quizze endnu en gang. Fordi at jer derude, I kan vist rimelig godt lide quiz, har jeg et indtryk af. Og de kan også lide os. Ja, og derfor tænker jeg, så kombinerer vi det. To rigtig stærke ingredienser. Og den quiz vi skal have gang i dag, det er sådan en masse almen viden. Det er ikke om YouTube, almen viden. Lige præcis. Og taberen, I to, I dyster mod hinanden. Det er simpelthen holde af og holde af. Hvad hedder det? I dyster mod hinanden, og taberen skal så løbe igennem gågaden her i Helsingør i underbukser. Det første spørgsmål. Ja. Hvad bruges et stemmejern til? A. Til at sætte folketingsvalg i gang. B. Til tømmerarbejde. Eller C. Til at stemme klaver. Du var først. Til at stemme klaver. Så jeg fik det. Så fik du et point. Det var også det, jeg ville have svaret, hvis jeg fik den rigtige. Skal vi vide, hvad det er? Hvad er det? Det er til tømmerarbejde. Og jeg aner ikke, hvad det er. Det næste spørgsmål. Hvad betyder en næsestyver? A. Et slag på næsen. B. En solbrændt næse. Ellers, jeg har fucket op. Hvad? Den sidste har jeg også skrevet et slag på næsen. Så får I kun 2 muligheder. Okay. Ja. Hvad var nummer 2? Nummer 2, det var en solbrændt næse. Eller var det et slag på næsen? Slag på næsen. Du får et point! Yes! Det er et slag på næsen. Nej, det er ikke slag på næsen. De gør den der klovn. Hvad er det, den hedder? Nej, det hedder en bajmand. Ja, bajmand. Bajmand. Skal vi give Albert en bajmand? Jo. Ej, jeg skal Næste spørgsmål. Hvad gør en mor, der er ravnemor? A. Hun giver sine børn sort tøj på. B. Hun elsker sine børn. Eller C. Hun forsømmer sine børn. Ja, Forsømmer sine børn. det er korrekt! Oh yes, man! Ej, altså, 2-1 ikke så til hurtigt. Anton. Du skal lige lade mig tænke. Jamen, Du det skal var bare fordi, tænke det var hurtigt. fordi jeg er bedre end dig. Må jeg, hvad? Er der noget, jeg der har skidt? Nej. Nej. Der Jo, stinker du noget. har så meget skidt. Jeg har ikke jeg tror også, det er dig. Endnu et spørgsmål. Hvilken af følgende dyr er ikke en gnæver? Okay. A. En kanin. B. En syvsover. Og ja, det er der faktisk et dyr, der hedder. C. Et flodsvin. Hey, mig. Her. Et flodsvin. Er du sikker på det? Nej, det er jeg ikke. Det er en kanin. Du sagde det første. Nej, jeg mener kanin. Du kan ikke bare lave det om nu. Jo, hallo, han sagde, er du sikker på det? Så siger jeg det kanin. Er du sikker på den kanin? Ja. Kender du overhovedet syvsover? Hvad er det for et dyr, ved du overhovedet det? Du kan ikke lave det om nu. Nej, men jeg tror stadig det er kanin. Jeg ved ikke, hvad syvsover er. Men jeg ved i hvert fald, at nogle gange, når ens far kommer ind og siger, er du en syvsover? Nej, det er bare fordi, man har sovet længe. Det var sådan en talemor. Men jeg vidste ikke, der var et dyr, der hed. Det er der. Det er rigtigt, det er en kanin! Ja! Sådan! 2! Jeg troede også, en kanin var en gnæver. Jeg tror også, en kanin. Det er et eller andet, en monofoli... Jeg kan ikke huske, hvad det er. Der står et eller andet på den hjemmeside. Står det 2-2? Der står 2-2. Så nu er det sidste afgørende. Det sidste og afgørende spørgsmål. Virkelig ikke noget. Og nu der skal I virkelig være hurtige. Vi er hurtige. Hvad vejer mest? 1 kilo sten eller 1 kilo fjer? Her. Jeg tror faktisk, det var Albert, der var hurtigst. Det var lige meget. Er du sikker på det? Du skal tænke på, at en sten vejer jo ikke særlig meget. Ej, det var lige meget. Det var lige meget. Den der har jeg altid haft i børnehaven, hvor folk var sådan, hvad vejer mest? Et ton fly eller en ton radiator? Og det er ikke det samme. Albert. Det er jo det der. Det er jo hvor... Jamen, du må godt sige det, fordi jeg ved det er forkert. De vejer lige meget! Hvordan kan du gøre Og det? grunden til, at jeg lige sad og grinte, var, at jeg kom til at tænke på, at nu skal du løbe. Jamen, bror. Anton, du skal simpelthen Virkelig ikke. Anton. Og ved I hvad? Hvad? Det kommer til at ske nu. Lige nu. Så er Anton ved at klæde om. Klæder du dig? Ja, det gør jeg. Du har taget en trikot på. Det er faktisk Stine Slots. Det er rigtig frækt, det der. Og det synes jeg også. Mm. Ja, jamen det var simpelthen alt for i dag. Var det ikke en kæmpe fornøjelse at lave det der? Det var så pinligt, mega fedt. Det var sygt fedt, vel? Det var mega fedt, det tror jeg også. Ja. Jeg er faktisk lidt misundelig på, at du kom til at gøre det der. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Jamen prøv at høre, tusind tak til alle jer derude, der så med, og tak til Novo Pleco. Tak til Ralle. Være med, og husk også at tjekke deres kanal ud, der er link i beskrivelsen. Yes. Og så må I bare have det fedt. Husk at smide et like, og husk at subscribe. 2 likes. Og skriv en kommentar. I kan skrive, hvem I egentlig holdt med i den her quiz. Det kan I skrive ned i kommentarfeltet. Og så ses vi i min næste video, i næste uge, eller i den her uge. Det ved jeg sgu ikke, men i hvert fald i min næste video. Tusind tak for at I så med. Adjø.